Velkommen til Randers FC TV, hvor mig og Jonas Brøring sidder her og kigger ud over Autocé-pakker. Kan så passende også lige spørge Jonas om, hvorfor er det, vi altid præsterer bedre mod formodet gode modstandere end dårligere? Jamen, det er jo fordi, at vi bedst kan lide at spille med hold, som kommer frem på banen, som giver lidt rum bagud. Desværre har vi haft det problem i et stykke tid efterhånden, synes jeg, at vi har problemer med de hold, som står tilbage, som vi også gjorde i søndags. Og det er et problem, vi gerne skulle have løst, fordi at vi spiller som regel rigtig gode kampe, og de hold, der gerne vil frem, men mindre gode kampe, når vi spiller mod de hold, som står tilbage. Så det skulle gerne være sådan, at vi også spiller gode kampe mod de hold, som står tilbage. Hvis vi kigger på din egen præstation, så er det jo at starte den her sæson med lyn og torden. Er det spilleglæden for alle, der er vendt tilbage, og du er skadesfri, eller? Ja, det er bare dejligt at være tilbage. Jeg har jo altid haft det rigtig godt i truppen, og føler mig godt tilpas der. Men det et er jo at være en del af truppen, og andet også at være en del af startelveren, og det betyder også bare meget at være det i øjeblikket. Og det er selvfølgelig rigtig glad for, når man spiller kampe for selvtillid, så lykkes tingene. Og det gør de i øjeblikket, og det er selvfølgelig bare dejligt, at de gør det. Så det håber jeg selvfølgelig fortsat. Har vi stadigvæk det bedste for dig foran os? Jamen, jeg tror helt sikkert på, at jeg kan blive bedre. Altså, jeg synes, jeg holder et rigtig højt niveau i øjeblikket, og føler jeg tilbage på det niveau, jeg ved, jeg kan være. Og selvfølgelig kan man altid forbedre ting, selvom man er oppe i alderen. Så jo, altså, selvfølgelig kan man altid gøre ting bedre, men jeg synes, jeg holder et højt niveau i øjeblikket. Hvis vi kigger på den her kamp mod AaB på søndag, hvad forventninger er det, man tager til AaB med? Jamen, det er jo en forventning om at få 3 point. Jeg synes, vi har de sidste mange kampe, vi har spillet mod AaB, synes jeg, vi har spillet nogle tætte kampe mod AaB, hvor den har bøllet frem og tilbage, og hvor vi ved, vi ligger godt til hinanden hold. Så jeg tror helt sikkert, at det også bliver en god kamp igen, hvor at det er vigtigt at være der på dagen, så vi kan vinde, fordi vi ved, at OB det godt hold, det så vi også i søndags mod, eller i mandags mod OB, hvor de virkelig spiller godt. Så vi skal være klar til den opgave, og vi ved også, at hvis vi er der, så er der en god chance for at få 3 point.